God aften og velkommen til Radioavisen. I dag er det den 30. januar 1933, klokken er nu blevet 12.00. I går indgik Folketinget i ledelse af statsminister Thorvald Stauning et politisk-økonomisk forlig i Staunings lejlighed på Kanslergade 10 i Indre København. Folketinget samles for at lave et økonomisk forlig, som skal løse de mange økonomiske problemer, som Danmark er i, som følge af den økonomiske verdenskrise. Stauning fremlagde overenskomsterne samt forbud mod strejker og lockouts. Forslaget krævede støtten fra enten Det Konservative Folkeparti eller Venstre for at få et flertal i Landstinget. Forhandlingerne tog 18 timer, og det var ikke problemfrit. På at forhandlingerne kollapsede, dog opgav Stauning nogle principper, som nu skal sikre vores fremtid. Forliget skal varetage interesser fra alle partier. Både bønderne, arbejderne og kapitalhaverne bliver hjulpet undervejs af forliget. Dette forlig kan have store konsekvenser for fremtidens Danmark.